forsigtig. Din alter. Måske. Kom og få Lauka. Nu er væk. Lad hjælpe dig, har han mig væk. Binato, det er rigtigt. Det var lidt for tidligt. Vi skulle lige til at komme af gaven på et bord af flager. Så skulle vi også finde at synge sang. Særlig ved du hvad? Jeg får en idé. Du stiller dig der. Hvorfor det? Jeg tæller til 3. Du får Lauka. Nej, sådan er det ikke. Jo. Farvel. Kære publikum, farvel. Det var hyggeligt. Ha' en god dag på marken. Jeg skal videre. Farvel. Jeg skal... Han kommer der. Nå, hjælp mig. Nej. Stop. Charlie. Charlie! Stop! Hvad? Sorry, hvad vej han løb? Den vej, det er sådan. Tak skal I have for mig. Jeg skynder mig til. Han stod lige der! Stop! Stop! Pæv. Kan I høre om? Jeg har ikke tid, der står lige og venter på Charlie. Jeg har ikke tid, jeg står og venter på Charlie. Charlie! Så snød vi ham, hva'? Tak for hjælpen, ja. Kan du have den sidste? Ja, det gjorde jeg jo meget særligt, det er rigtigt. Så er der en serviette nede under. Ved I hvad, jeg tror, jeg har fået en god idé. Hvis I lover at være helt stille, så skal I bare høre sig. Charlie stiger sig ud bagved. Og så tager jeg hatten af, så han ikke kan kende mig. Og så siger jeg, Binato, der står 4. Elefanter! Så kigger Binato, og når han så kigger efter elefanterne, snapper Charlie lavkagen, og så BUM! Så smider han i hovedet på ham, som du sagde, ikke også? Så det siger flop, flop, nu skal I bare se af med hatten, og så forsigtig! Binato! Der står 4 elefanter! Nej, nu er det helt væk, og det er ikke mærkeligt! Tak skal I have! Ja, men han skal ikke nares 2 gange, vel? Ja, jeg gør det herovre igen, jeg siger igen, det gør jeg. Hvad siger I, hva? Ja. Hvorfor prøver jeg? Den var jeg lige ved at glemme. Tak skal I have. Tak. Binato, der står 4 elefanter. Han er altså helt væk, jeg kan slet ikke kigge. Jeg kan bare lige kigge, der var han helt. Derhen. Jamen, der. Hvad prøver jeg? Det var godt. Tak, jeg var lige ved at glemme den. Tak. Binato, der står 4... Nej, Binato! Tjente lige... Pæl. Øj, Binato. Ved du hvad, Binato? Det smager altså dejligt. Charlie, vi... Elsker lavkage. Jeg knipper gaffel. Har du det? Vi deler! Ja! Charlie, kom, vi deler! Ja, vi deler! Elsker lavkage, nøj! Kære publikum, så er der bare tilbage at sige, at hvis nu I alle sammen lige bliver siddende og klapper, så bukker vi og takker! Yep! Farvel og tak! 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 Farvel og tak!